Hej du, det kom Gina, og i dag skal vi med bussen sammen med alle mine venner hen på en netcafé. Og med alle mine venner, mener jeg, der er kun mig. Jeg ved ikke, jeg har ikke nogen venner åbenbart, så jeg får en masse nye venner. Det er jeg sikker på, så vi hopper ind i bussen i stak. Men inden vi kan det, så skal vi først ind i butikken, hvor man kan... Okay, man kan åbenbart få et job. Han ligner ikke en, der er super glad for sit job, lad os bare sige sådan. Man kan gå herover, og så kan man købe forskellige ting. Man kan købe en lommelygte, man kan købe en bamse, eller uendeligt liv. Double cash, bloxy cola, et dark sword. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge, men vi køber i hvert fald en lommelygte, fordi så har vi en lommelygte, ikke også? Så har vi lommelygten. Nu er vi klar til at tage bussen. Jeg ved ikke, hvor min lommelygte er henne, men jeg går ud fra, at vi har en lommelygte lige nu. Så skal vi afsted med alle mine venner. Der er kun mig. Okay, jeg har en ven derovre nu. Vi er to nu, ikke også? Vi er tre nu. Der er kun mig. Hvad er det, der? Så kører vi. Alle sammen ind i bussen. Alle sammen ind i... Okay, vi er to. Okay, here we go. Alle ind i bussen. Kom, fem. Vi er fem nu. Jeg har syv venner nu. Ja. Wow. Guys, vi har... Jeg ved ikke... Okay, vi er otte nu. I kan godt nå det. Jeg har tre sekunder. Jeg har tre sekunder. Der er plads til fire. De gider ikke med. Okay, men nu kører bussen. Nu kører bussen. Så er vi på verdens mest mandige netcafé. Hej alle sammen. Så er jeg endelig. Skal vi spille noget computer, hvad? Ja, jeg har ventet så lang tid på den her dag, sagde hende der, som ikke ved. Jeg har en lommelygte med. Jeg har en lommelygte med. Yeah, jeg glæder mig til at spille min yndlingsspil. What the crap, jeg vil også spille min... Okay, hvad venter du på? Lad os gøre det. Lad os spille noget. Ja, vi er blevet fri nu. Jeg skal spille det der. Den er kedelig. Ja, vi kan spille det der. Claw Machine. Let's go, Claw Machine. Okay. Time left. Har jeg gjort det? Jeg har fået et eller andet. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Wow, jeg har kun 5 billetter tilbage nu. Crap. Okay, Charlie, du spiller det der. Det er så super. Det er så skønt. Hvad er det, du spiller? Du spiller grøn skærm. Grøn skærm. Total yndlingsspil. Jeg elsker at spille grøn skærm. Wow. Den er stykket, den her. Hallo, jeg vil spille den her. Jeg vil kun spille den her. Ja, jeg gider ikke spille nogen af de andre. Hvad kan det der? Er den gået i stykker af? Folk har hoppet på den, fordi så kan jeg godt forstå det. What is this? Okay, jeg vil gerne have noget tyggegummi. Vi vil gerne have noget tyggegummi. Okay, så vi har den her. Vi har en enhjørning, som vi har vundet ærligt og redeligt. Og vi har en tyggegummi. Når jeg spiser tyggegummi, det er allerede væk. $25. Jeg har $0. Buy ice cream. Jeg har $0. Hvordan får jeg flere? Kan jeg få... Der skal jeg flere penge. Hvor er penge? Der er kø til toilettet. Der er kæmpe kø til toilettet. Okay. God, jeg er mega dårlig til det her spil, sagde Charlie. Du er mega dårlig til at spille grøn skærm. Det er det her spil, det hedder Bomber og Mønter. Jeg har en idé. Lad os lave en konkurrence. Yes! Konkurrence. Jeg er klar. Hvad for en slags konkurrence, spurgte Nora om. Okay, den der får flest point i spillet har vundet. Okay. Og så får en gratis hamburger. Du er simpelthen gerne en gratis hamburger. Okay, gutter. Spillet er simpelt. Okay, hvad skal man gøre? Man skal ikke klikke på bomben. Man skal klikke på dem der. Get the most points to win the game. Okay, det kan vi godt, 3, 2, 1, 2. Ja! Ja! Jeg er sindssyg! Oh yeah! Jeg har mistet en! Jeg har mistet to! Og tre! Jeg mistet tre! Fem! Hvorfor går der så hurtigt nu? Ikke den der. Der, jeg havde den. Okay. Sådan. 190 points. Var det nok til, at jeg blev champion her? Oh my god, det var mega fedt, sagde BlueWin25. Ja, men lad os se, hvem der vandt. Det havde nok været nemmere at gøre på iPad der. Kom, giv dig vundet! I stikker alle sammen. Kom, giv dig vundet. Yeah, ses. Med min præmie, en hamburger uden salat i. Det er det bedste. Og nu er Hamsi mega træt, så vi kan godt hjem. Okay, nu vil de gerne hjem. What? De vil gerne hjem nu. Jeg har lige fået min hamburger. De vil bare gerne hjem, fordi jeg har taget dem. Nu er vi taget hjem, eller? What the crap? Hey, bro. Det er godt at møde jer alle sammen. Han snakker, Charlie snakker om jer hele tiden. Det er mig, der er Charlie, er det ikke? Det plejer at være mig, der Charlie. Det er dig, der kom kin officially. Yeah, det er det. Kan de sove her i aften? Det kan vi godt. Hun kender mig allerede. Jeg elsker hende. Okay, jeg har min egen hamburger med. Okay, tusind tak alle sammen. Hvornår jeg skal sidde der? Vi skal finde et sted, hvor jeg kan nyde mine hamburger. Åh, der er penge derovre! Dips! Yes! 18 penge. Der er penge derovre! Jeg vil gerne tilbage til det der sted, vi var før, for nu har jeg rent faktisk penge at bruge. Yes, er der penge herude? Dem havde han misset, hva'? Okay. Vi laver kassen på bare at være her.
Åh, der kommer til at være penge herinde, ikke? Yes, dips! Du var for langsom! Du var for langsom! Åh ja, money's in the bag. Og der var ikke nogen penge. Skraldværelse. Er der penge? Åh, der er penge! Hun missede den! Hvis vi har 101 dollars nu. Very nice, very nice. Der er penge, jeg vidste, mand. 10 sekunder tilbage. Har vi misset et sted? Er der et sted, vi har overset, hvor der kunne være monetas? Ja, vi har en burger med. Nu har spist den. Vi har spist vores præmie. Okay, hvad er det, jeg har nu? En cookie! Dips. Hvordan? Sådan. Det eneste, vi har gjort i det her spil, det var bare at fylde i hovedet. Alt, hvad vi får, det putter vi bare... Og tusind tak. Jeg er så mæt nu. Må jeg lege med lommelygt? Lad os alle sammen gå op på mit værelse og lege med Kamkins lommelygt. Nej. Det er min lommelygt, jeg havde med hjemmefra. Okay. Klokken er 00:30 nu. Fuck, klokken så mange. Altså. Vi kan også være op hele natten og spille computerspil. Dips! Ja, dips. Gå væk. Okay, lad os bestille noget pizza først. Det er ikke rigtig LAN-party, hvis ikke man bestiller noget pizza, vel? Ja, yeah, pizza, sagde Bluewind 25. Okay, men hvad for en smag kunne I godt tænke jer? Smag? Pepperoni. Pepperonis. Du ser, om alle andre også har sagt pepperonis. Fordi en cheese pizza, der er vel for poolen også. Der er også ost på en pepperoni pizza, ikke også? Skal pepperoni, det... Oh. Og jeg har bare spist pizza og cookie. Og hvor min indjørning? Jeg havde en indjørning tidligere. Okay, okay, okay. Han har en hemmelighed. Okay, jeg tænker, vi kunne gå ned til arkaden og så spille computer om natten. Klokken, den er over 1. Ja, vi sniger os ind, og så tænder vi alle maskinerne. Det vil jeg ikke. Jeg vil bare... Kom væk der! Pippi, pop, pip, 55, 66. Det var min tur. Jeg var ikke færdig med at spille Fortnite. I skal passe på min mor, for hun går i søvne. Okay, men er hun farlig? Okay. Så først kan vi undgå hendes mor. Jeg vil bare chill. Er der nogen, der har set hende overhovedet? Hun er der. Okay, jeg ser det. Let's go. Nej! Yes! Hero King. Der er død en! Hans mor går i søvn. Og hvis man bliver fanget af hende, så dør hun bare. Alright, super. Vi er slået ud. Lad os gå tilbage til computerbutikken nu. Eller hvad? Jeg hedder sådan en arkade. Arkadehallen. De findes ikke mere. Lad os gå tilbage til arkadehallen nu. Sådan, nu kan vi zoome ud igen. Very nice. Vi kan bare bort den her mur. Jeg føler bare, at vi kommer bort den her mur, så er vi hurtigere frem. Der er vi ikke, for det er derovre. Det er derovre, okay, så er det ikke... Det er derfor, jeg ikke skal ud igen, var ikke? Vi kan komme ind bagved. Nej, det kan vi i hvert fald ikke. Yeah, gamers only. Er du en gamer? Hashtag gamer. Lige ned i chat lige nu. Hashtag gamer. Pro gamer? Nej, hashtag gamer, let's go. Okay, jeg har ikke set, hvad de snakker om. Har du startet en cookie? Dips. Jeg vil bytte med lommelygt for den cookie. Okay. Jeg tror ikke, det er en god idé. Det er en god idé, der er penge der. Jeg tror, der er en bagindgang. Skal vi ikke gå ind den vej? Jo, det skal vi. Vi tager bagindgangen. Altid tag bagindgangen, hvis du bliver præsenteret for den. Okay. Du har også prøvet at bryde låsen op på forsiden. Men der er ikke nogen, der har sagt de direkte eksperter, jeg bryder låsen op. Så vi tager bagsiden. Alright, fint. Vi går ind og bagdøren. Yes! Jeg sagde det. Charlie tager altid bagdøren. Okay, så på fronten, der er det gamers only. På bagsiden, der er det staff only. Okay. Der er et kamera, men jeg tror ikke, det virker. Hvordan ved du, om det virker eller ikke virker? Det kan da godt være, det virker. Ah, yeah. Okay, jeg har lommelygt. Vi skal finde lampen. Der er en, der har tændt lyset. Okay, så er det godt, jeg tog lommelygten af, hva? Hva? Det var godt, jeg brugte Robux på. Der er penge, der. Den der maskine, der havde tæppe over. Lad os prøve at finde ud af. De har taget tæppet af, du. Okay, lad os finde ud af. Penge! Lad os finde ud af, hvad der er for et spil. Okay, lad os prøve at spille det. Er du sikker? Det kan være en dårlig idé. Det kan også være, det er en fantastisk idé, ikke også? Ved vi ikke, før vi har prøvet det? Okay, en af gangen. Hvad tror du, der sker? Tror du, man bliver suget ind i en eller anden spilleverden eller sådan noget? Det er ikke det, der sker, vel? Der går måske ild i den. Okay, der er så gået ild i den nu. Og jeg sidder mega fast. Jeg kan ikke bevæge mig. Der er gået ild i den, og nu er vi døde. Nej. Er det her The Matrix? Det er som om, vi er blevet teleporteret ind i en anden dimension eller sådan noget. Hello gamers! Wow, I er 8! Er vi... Var vi ikke flere? Hvem er du? Og hvor... Hvem siger noget? Lad os gå! Slap af, Charlie. Hvad for noget? Hvordan kender du mit navn? Du er i spilleverdenen. Jeg har samlet jeres navne for alle spillene. Okay, så hver gang vi har spillet, så har man skrevet et navn. Og det er det, den kender os fra. Så det her... Det er Pop Pippi. 56. For at komme ud fra spilleverden, så skal du klare 3 vilkårlige spil, som jeg bestemmer. Hvad for noget? Hvem er det? Hallo?
Er nogen bag mig? Der er ikke nogen bag mig, slå af. Okay, det lyder rimelig nemt. Vi er lige blevet teleporteret til ind i verden, og nu må du have, at vi skal spille tre virtuelle spil i den virkelige verden. What? Jeg er forvirret, jeg ved ikke engang, hvad der sker lige nu. Ja, som jeg siger. Okay, Blue Wind ved ikke, om han sover eller han vågen. Jeg ved bare, I bør lade mig gøre det først, fordi jeg klarede spillet bedst. Ergo er jeg er den helt, der skal redde os alle sammen, ikke også? Velkommen til jeres første challenge. Åh nej. Det hedder Dungeon Survival. Okay, gælder om at stå på dem her åbenbart, for det gør alle de andre. Jeg kan se, at det her er spil, som I har spillet før. Jeg har ikke spillet det før, det vil jeg gerne sige. Så I ved, hvad man skal gøre, held og lykke? Jeg ved ikke, hvad man skal gøre. Held og lykke selv. Okay, jeg har svært nu. Yeah. Okay, vi skal kæmpe mod dæmoner. Jeg bliver stående heroppe og dirigere. Okay, der er en dæmon der. Der er en dæmon der, så alle sammen hen og tager dæmonen herover. Jeg er jo nødt til hjælper. Jeg er færdig med at dirigere, fordi de andre gør ikke det. Demons, you're going down. Okay. Ah, den slår mig, den slår mig. Alle sammen tager den, der slår mig. Dø, dæmon. Yeah. Hehehehe. Åh, der er mange nu. Ja. Jeg hader dem der bare så... Charlie gør ingenting. Au, der er en efter mig. Der er to efter mig. Au. Okay. Jeg hjælper med den her. Vi gjorde det? Ha. Jeg har stadig en lommelygte, hvis nogen skulle være tvivl. Du gjorde ikke noget, Charlie. Du gjorde absolut ingenting. Du har den dårligste spillet. Godt arbejde, spillere. Alle sammen har overlevet den første challenge. Meget imponerende. Tak. Tak skal jeg. Lad os begynde jeres anden challenge. Kan man respawn? Jeg så gider ikke. Velkommen til labyrintspillet. Hvad er det? Er det labyrint? Ja, det er nok labyrint, der hedder labyrintspillet, ikke også? I denne mystiske skov er der en portal, der venter på dig, men I er nødt til at finde portalen, inden tiden løber ud. I har præcis et minut, ja, så bliver I til en stenstatue, ligesom alle mulige andre, ikke også? Okay, men må jeg få sværet igen? Hvor? Okay, let's go! Okay. Okay, er der nogen, der kender vejen? Jeg tror, han ligner en, der ved, hvad han gør, ikke også? Hamsoni 98. Han ligner en, der har max styr på sit shit. Han ved, hvor vi skal hen. Jeg tror ikke, det var den her vej. Okay, vi fulgte efter den forkerte. Det var det dummeste, vi kunne have gjort. Jeg har fundet portalen! Kom, giv dig godt det! Jeg vidste, ham Sony havde totalt styr på det. Ses. 7 ud af 7 har klaret labyrinten. Var vi ikke 8 før? I er rigtig gode. Ja, vi er jo også pro-gamers, ikke også? Vi er jo faktisk... Det er ikke vores første gang, men... Vi er professional gamer, og nu er vi nået til den sidste challenge. Tower of Escapology. Den oppe. Det er en oppe. Han ved ikke, hvem han med sig med lige nu. Det er den oppe, og det er vi sindssygt til. Okay. Der er 4 faser. Der er skov, hav, hule og sne. Okay. Og lava stiger. Jeg ser det. Jeg ved ikke, om jeg ser det, men... Og din tid begynder nu. Ah! Penge. Dips. Okay. Prøv at se her. Nu skal jeg vise jer, hvordan en pro-gamer gør det her, ikke også? Yeah. Der er lavaen. Hvis vi falder ned nu, så er vi så er vi done. Okay, vi fortsætter. Nu er vi i under vandet. Oi. Der overhælder lige en mere der. Skal vi herned? Jeg ikke ser på, at vi skal ned der. Åh, jeg faldt ned! Vi falder ikke ned. Vi er sindssyge der. Vi er sindssyge. Mig og Nora her, vi gør det. Jeg kan ikke se noget. Sådan. Okay, vi er oppe i hulen nu. Der er gratis penge der til dip på dem i hvert fald. Okay, rul nu. Sådan der. Yeah! Okay. Er nogen, der kan se lavaen? Vi er så højt op, at man ikke engang kan se lavaen. Wow. Vi er allerede nået til isverdenen. Vi har kun let at tage os for op i jer. Er der noget spændende her? Det var der med mig, ikke? Rul nu. Jeg kommer der. Den er skrald, den her. Hvordan går det her? Den er skrald, den her. Okay, rul nu. Han har gjort det. Og der er gratis penge, det er alt muligt. Woohoo! Okay, tror jeg, vi skal over. Jeg tror, at jeg som den ene... Okay, ikke som den ene. Det er ham Sony også gjort, ikke også? Er der nogen, der overhovedet kan se lavaen? Der er slet ikke noget lava. Jeg tror ikke, der findes noget lava. Han har gjort det. Skal du ikke? Nora? Okay, jeg går lige herind, hvis nu jeg mister det. Der er stadig 40 sekunder tilbage. Du kan godt gøre det, Nora. Nora, vi er klar med alt sammen med dig. Jeg tog slet ikke engang den der. Vi tog den svære. Det var derfor. Jeg kan se lavaen. Nora, hvis du falder ned nu, så er det slut. Nora, ikke fald ned nu. Du kan godt. Han er okay? Han er ikke okay. Okay, vi mistede Nora. Det var meget traumatisk. Rip, Nora. Du vil altid være savnet. Wow. Ved vi noget om, hvordan vi er sikkerhed for lavaen her, eller er det bare et gæt? Fordi lavaen ser ud til at stige... Han har gjort det! What?
Vi er de første nogensinde til at klare spillene. Noah! Alle sammen slap af. Inden jeg kan sende jer tilbage til den virkelige verden, så vil jeg først fortælle jer noget. Okay, men er nogen, der har set Charlie? Han var med fra starten, og nu er han væk. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ville sætte jer fri, men jeg har faktisk ændret mening. Jamen, det er jo bare skønt. Der er aldrig nogen, der kommer ud herfra i live. Jeg kan ikke begynde på at slippe ud i live nu, vel? What the crap? Kan I overleve mig? Åh, nej, hvad er det der? Og revive, ja, vi gerne. Åh, det koster $20, skal jeg... Nej, vi har allerede mistet en. We good. Det her er en boss fight, som er super nem. Super nem boss fight. Ain't no biggie. Oi. Okay, Blue vinder død. Oi. Og jeg bryder mig ikke om de der. Jeg føler ikke, jeg kan gøre noget for at undgå de der. Okay, lad os... Vi holder sammen, Spark. Hvor er Noah henne? Jeg vil holde sammen med Noah, han er sindssyg. Nej! Noah. Ej! Jeg er så tæt på det nu. Jeg er so close to death. Oi. Ej! Jeg ved ikke, hvordan man skal undgå de der. Han har gjort det. Okay, han har gjort det. Kom, Gina, fuld leve. Jeg har stadig lammelygten, alle sammen. Vi lyser herovre. Vi er sikkerhed her. Stå i lyset, så er du i sikkerhed. Okay, stå i lyset. I skal dø nu. Fødej! Oi. Noah? Jeg tror, Noah stadig er good herovre. Noah, du er stadig good. Noah, vi gør det. Vi to kommer til at... Oi, gør det, Noah. Noah er død, nej! Hvordan kunne det ske? Der er kun mig og Sparkle Tini tilbage. Vi kan revive Noah. Nej, han er ude af serveren. Dammit! Hvad skete der lige der? Det ved jeg ikke. Men de grønne drenge klarede den, hva'? Grønne banden. Vi klarede den. Hvad er det? Hvor er Charlie? Det mand har været væk i lang tid. Endelig bliver det lyst igen. Jeg kan se noget af Noah derovre. Jeg savner Noah allerede nu. Game over. Det kan være, vi skal lægge det der tæppe på den igen. Der er knappen. Den fandt vi aldrig før. Okay, jeg ved virkelig ikke, hvad der skete der, sagde Sparkle Tini. Prøv at se, om vi kan finde Charlie. Skal jeg tænde lyset? Jeg tror, han går det. Det kan jeg. Jeg har lommelygten. Ja, jeg har lommelygten. Den her gang kommer lommelygten også til gode. Okay, der er noget brandudgang derovre. Charlie, my man. Hvordan er du kommet herud? Hvad? Hvorfor svæver jeg pludselig? Spøgelseslommelygt. Okay, jeg ved ikke. Jeg er mega bange. Jeg blev efterladt, og så vågnede jeg bare, og så var jeg her. Du blev ikke efterladt, du forsvandt. Det er noget andet. Okay, lad os komme hjem til din mor lynhurtigt. Skal vi ikke gøre det? Kan hun ikke komme og hente os? Hva? Jeg har mega mange penge. Den næste morgen. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Godmorgen alle sammen. Godmorgen, Charlie. Hvad sker der? Okay, lad os lige se, om der er noget af nyhederne. Er det dit værste? Hvad med det der? Charlies bedste ven. Det er jo mig! Okay. Kæmpe katastrofe i gaminghallen. Hvad for noget? Kæmpe katastrofe? Hvad? Jeg vil se, hvad der står. Den er brændt ned. Der er gået ild i den. Jeg håber ikke, de finder ud af, at det også gjorde det. Det var ikke os, der gjorde det, Charlie. Gjorde vi? Charlie, måske var det helt bare en drøm. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det var en drøm. Okay, så er der morgenmad, sagde moren. Okay, så er der morgenmad. Let's go. God damn it. Vi finder aldrig ud af, hvem der gjorde det. Charlie and you never forgot that night. You're still alive and okay. I was worried. Now, like the game. Like videoen, han siger, at skal like videoen. Tusind tak, fordi du liker videoen. Wow. Okay, det var en god historie. Kunne du lide den, så smid videoen et kæmpe like, og så ses vi til Gamerlife. Ses vi til Gamerlife? Det tror jeg, vi gør. Kom til Gamerlife med Comkeen. Se turplan og køb billetter på comkeen.dk, inden der er udsolgt.